Hej og velkommen til den her lille video omkring brug af metaldetektorer og det udstyr, som hører til Greibanken i Sund Skole 2020. Mit navn er Mikkel, og jeg vil guide jer igennem nogle af de basale indstillinger for dels metaldetektorerne og også brug og anvendelse heraf. Så der kommer lidt forskelligt her. Det, der er med i selve sættet, det er for det første, at der er en spade med, som eleverne kan bruge til at grave de fund op, eller der, hvor detektoren giver udslag. Så har vi en metaldetektor af en god kvalitet, som kan bruges til at finde stort set alt, hvad der gemmer sig i jorden af metaller. Så har vi en såkaldt pinpointer, som er en lille metaldetektor i miniudgave, som kan bruges til at indsnævre der, hvor man formoder, at der ligger en genstand i jorden. Og den skal nok vise senere, hvordan det virker, pinpointeren her. Det er en lille sekvens omkring indstillingen af metaldetektoren. Og indstillingen er væsentlig, fordi at hvis ikke den er korrekt indstillet, så har I for det første svært ved at finde det rigtige eller finde noget. Og derudover så belaster den også kroppen mere end godt er i forhold til at gå med den i mange timer her. Så når I skal justere den, så skal det passe med, at hovedet hernede, at det ligger så vandret som muligt med selve jorden og overfladen, og at den er en afstand fra jorden i stedet mellem 3-4 cm i det leje. Hvis I kan ramme det, så er det super. Når I skal indstille detektoren, og det er sådan en teleskopstang, så er der mulighed for at løsne omløberen her, og så er der nogle knapper, man kan trykke ind midt på, og så kan man skyde længden frem og tilbage i nogle givne intervaller. Så prøver jeg at finde det interval, hvor det passer bedst for den enkelte elev, og justere ind til det. Derved får alle den bedste oplevelse, der I finder, og altså også flest ting vil lige at bruge 5 minutter ekstra på at lave en justering, som virker og som er behagelig arbejde. Et kig på selve metaldetektoren set ovenfra de forskellige indstillingsmuligheder, der er. Det I ser her, det kan I også finde mere om, hvis I kigger i manualen, som er vedhæftet. Der er mulighed for at læse mere dybdegående omkring, hvordan man bruger den. Nu kommer der sådan en generel instruktion til, hvordan der vil ledes. Øverst oppe på, der kan I se, der sidder højtaleren. Det er den, der giver signal og lyd herfra, når det er, at der er noget at detektere. Udover det, så er der sådan et tænd-sluk-hjul her, man simpelthen bare drejer på med uret og rundt, og der har man så mulighed for at vælge forskellige indstillinger her. Indstillingsmæssigt så er der mange muligheder. Der er også flere end det egentlig det, vi har behov for i det her regi, vi arbejder med her. Men det, der er den væsentlige, og der hvor den sådan søger bredt, og vi får mest med, det er den, der hedder All Metals. Og det betyder egentlig bare helt groft, at den selekterer ikke i forhold til, hvad der er søm og skruer, altså kan vi kalde affald også, og hvad der sådan er noget af værdi i den henseende. Hvis man arbejder og leger lidt mere med det, så har man mulighed for at gå med i dybden med den og prøve at se, om man kan differentiere nogle af de ting og sortere noget af det her klamper og søm og gamle kapsler, hvad man ellers vil finde ud omkring i jorden der. Men ellers som udgangspunkt, så foregår det ved, at man tænder apparatet ved at dreje et klik. Den siger klik. Det første, den gør, det er, at den hyler et kort øjeblik, og det fortæller egentlig bare, at batteriet er okay, og den er klar til drift. Når den er kommet om på All Metal, som den står nu her, så er den egentlig klar til brug. Og i det øjeblik, at den vil detektere noget metal, så vil den også give en lyd herefter. Nu prøver jeg at putte et stykke søm nedenunder selve hovedet. Og I kan tydeligt høre, at der er gang i apparatet. Hvis man vil lave en mere selektiv udvælgelse, så er der som sagt mulighed for at vælge nogle af de andre, der er altså det, man kalder diskriminationen, hvor man går ind og selekterer, hvad er det, man søger efter. Men som udgangspunkt, så vil jeg anbefale, at de bruger den her All Metals. Det giver også flest muligheder. Når de går i marken og begynder at grave de store guldskatter op, så kan det være en fordel at teste af enten hjemmefra, eller før I går ud og søger på selve marken. Og med aftestning mener jeg at prøve at få en forståelse for, hvad er det for signaler, den giver på hvilke forskellige genstande. Og der kan I snuse rundt på skolen, og så kan I samle forskellige genstande af metal, for ligesom at prøve at illustrere det med, hvad er det, den fortæller, når den finder en genstand. Og gerne genstande af forskellige størrelser og forskellige metaller. For eksempel så har jeg her noget, vi har fundet tidligere på naturskolen herude, og det er lidt blandet. Noget af det vi har, det er det, vi vil kalde jernrester, jern fra en cirkel og noget andet, som jeg ikke engang ved, hvad vi har fundet ude i marken her. Udover det, så har vi fundet et fint lille projektil, som er skudt af med en riffel her. Og det er jo igen, det er jo nogle andre metaller end det jern, vi har her. Så derfor kan det være fint at lave en variation, hvis I har mulighed for det, at prøve at finde nogle forskellige metaller, som I kan afprøve detektoren på. Så har I også mulighed for at prøve den der diskrimination i forhold til at så lave nogle lege med de indstillinger, der hvis I har lyst til det. Men det jeg gør nu her, så også som en god ting, inden I går i marken, det er at så prøve at lægge nogle af genstandene ud på et sted, hvor der ikke er andre forstyrrelser. Og så prøve at teste af og sige, hvad er det for signal, den giver, når den rammer de forskellige genstande. Så det vil jeg prøve nu her, og lige illustrere, hvordan jeg gør. Så jeg tager
min detektor og mine 3 jerngenstande herovre. Og så lægger jeg dem ellers ud på jorden med en 40-50 cm afstand. Så tager jeg mit apparat og tænder om på alle metaller. Så er den klar. Og så kan jeg prøve at se, om jeg kan ramme den. Og som I kan høre, så giver det tydeligt udslag. Tilsvarende tager jeg projektilet. Og igen, tydeligt udslag. Og den sidste stump herovre af skråt og jern, jamen den er ligeledes. Men ved at prøve de forskellige indstillinger på apparatet her, og dels gøre det, og så sammenholde med forskellige metaller her, så får I nogle forskellige udslag, som I kan prøve at arbejde videre med derhjemme. Og det vil jeg anbefale, at I gør, fordi det giver en god forståelse for os, hvor små kan emnerne egentlig være, i forhold til, at de giver udslag på. Og det er jo ikke alt, der har den store størrelse. Der findes jo også en masse andre rustne søm og skruer, som næsten er helt nedbrudt, og derfor kan næsten være umuligt. Nu kommer vi til step 2, og step 2 det består i, at vi skal have fat i den her probepointer eller pinpointer til at finde de ting, vi har fundet. Nu antager vi, at vi har med den store metaldetektor har fundet en genstand i jorden. Vi er begyndt at grave et hul, men vi har svært ved at lokalisere, hvor i et genstand er henne i hullet. Og der er det den er super smart og meget handy i den sammenhæng. Det er faktisk en mini-detaljedetektor. Og den betjenes noget så enkelt ved en enkelt knap, og man tænder den ved at trykke en gang på den, så siger den bip. Og der er også lys i den her, som man kan se. Og så handler det altså bare om, at man tager den her probepointer her, så stikker man den ned i hullet. Den må gerne komme ned og røre i mudder og jord og alt muligt andet. Den er vandtæt, så den kan godt tåle det her lidt hårdere brug. Så graver man indtil man finder, simpelthen ikke graver med den her, men man bruger den til at søge af, og det skal helt tæt på metallerne, for at man får det her signal herfra. Nu prøver jeg lige at hente en genstand igen, en af vores tidligere brugte materialer, og så prøver vi lige at holde den op foran, så kan I se, hvad jeg mener. Nu har jeg her den gamle cirkel herfra, jeg fandt tidligere med den store metaldetektor. Nu tager jeg her min pinpointer for at ligesom illustrere, hvor lidt det egentlig skal til. Som I måske kan høre, så både hyler, lyser og vibrerer den, når I nærmer sig. Og det er nemlig super smart, fordi så kan man være helt præcis, når man leder efter det her. Så det vil være en oplagt måde at bruge den her på. Det er, når I har, som sagt, har fundet det, som I formoder er i hullet, men I ikke kan se det umiddelbart, så brug pinpointerne til det. Det smarte er, at det smarteste, det er, at når I bruger pinpoint, det er, I tænder og slukker den mellem hver gang. Fordi hvis den bare står tændt hele tiden, så på et tidspunkt så går den over i sådan et mode, der siger, at I har tabt mig. Og så vil den så vil den begynde at bippe og lave signal til, at I kan finde den igen. Så når I er færdige med at bruge den, så sluk pinpointeren. Og ja, det var sådan lige en kort gennemgang af udstyret, som ligger i Grejbanken, som er tilgængelig for jer. Og jeg håber, at I giver indsigt i nogle af de muligheder, der er, og jeg håber også, at I får mange glade stunder ud af at bruge det. Husk, at når I er færdige med udstyret, at det skal afleveres i pæn og ordentlig stand. Det vil sige, at de store detektorer, de skal tørres over med en fugtig klud. De er ikke vandtætte, så lad være med at dyppe dem i vand. Hvorimod de her små pinpointer her, eller propointer, de godt tåler at komme under vandhanen, hvis bare de lukker tæt til. Så sørg for, at det er pænt og rent til næste, der skal bruge det her også. En lille sideting i forhold til grad her, det er, at hvis I vil gøre det på den rigtige måde, hvad jeg håber, I vil, så skal I huske at booke GPS'erne også, så I kan logge jeres fund på GPS'erne og udfylde de blanketter, som også ligger som undervisningsmateriale til metaldetektorerne. Ellers er der bare tilbage at sige rigtig god fornøjelse, og ja, jeg håber, I finder en skat eller to.